Rigtig op. Så jeg er helt klar, når I kommer ind. Pulsen er oppe. I kan næsten ikke trække vejret i. Jamen, han bliver sparkedommer. Ja, men jeg dømmer den ikke. Jeg kan ikke lige sådan en ind over, mand. Hvis ikke du kan løbe forbi ham, så skal du ikke blive ved med at prøve. Stop. Og så baglæns, og så forfra igen. Jamen, du kan også bare lave stop. Og så stopper han, og så spiller bolden sammen. Så skal du forbi ham 2 meter. Bum, og så kan du lægge bolden ind. Hvem misser her? Luk ned! Luk ned! Hvor I lukker det ene! Now, her. Og så ind på midten! Kom! Målmand er der! Kig på målmanden! Skyd, Jeff! Ja, tak! Kom, og vi bytter! Simon og Emilio, klar! Hvis du får ondt, skal du sige det med det samme, ikke også? Så det ikke kan være det, ikke også? Tag lige en tår drik, mens vi sidder her. Og så lige ryste stængerne en lille smule og strække en lille smule ud, ikke? Var det 3-0? Godt, Olli! Godt, Olli! Godt, Krille. Bare sidde. Aflevering ned. Bare Christian. Godt, godt. Ja, den hurtigt. Kom, Christian. Nu. Alene. Kom. Modsat til Carlo! Det er god. Hej, Gatti. Der, kom Krille, den er gratis. Kom, bærs! Kom, så læg den ind, kom! Nej, det er synd. Godt kommet ind, Carlo! Lækker løb! Christian, godt arbejde! Sam! Godt komme foran! Ja, vi er her, kom! Du skal ned og have ham der, Nicky skal ikke have nogen, du skal passe ham der. Der skubber vi! Kom der! Kig bold! Exus! Godt, Lars! Dejlig, Anton! Vi lukker ned, vi lukker helt ned, kom! I gang, næste på! Rolig, stop, sådan, kom! Krille af! Okay, du skal med! Det er frækt. Ja, kom bare, samle den op. Der kommer ryg. Ja, tak, mand. Lækker bold, Jovan. Godt, Artin. Så du bagom? Ej. Ja, nu!
Ja, selvfølgelig! Godt billede! Ja, Sådan! Flot mål, men som jeg siger, der er en fod. Johan! Fantastisk indlæg! Fortsætter, gutter, kom! Der er ikke nogen, der ikke mangler at komme ind. Ikke drible! Godt, Dam. Yes. Ja! Flot spil, flot spil. Vi har igen. Vi har igen, vi lukker ned. Sådan. Det tager for lang tid, drenge. For nu afleverer bolden lidt hurtigere. Kom Jeff, søg den hele vejen. Der lukker vi. Tak, Johan. Prøv, Olli. Kom nu. Det er fint nok. Jeg tror faktisk, vi spiller Karl. Og vi lukker derovre. Kom med, Oliver, på 11, kom. Ja, kom, fortsæt, Anton. Super. Lækkert, Anton. Igen. Hvem mangler på midten? Umas. Christian, bare tag den ned lidt, mens vi ikke har bolden. Jeff, længere ind mod midten. Tag den til dig! Du vil lige blive gode venner med den bold! Jeff! Kom nu, mand! Han har nogle ekstremt kolde fødder, det. Ja. Det er meget svært ved at tæmme. Den er heller ikke... Jeg har mærket det. Eller den er rundt. Jamen, den er selvblød. Nå. Jeg er nervøs. Vi modtager, Tom! De kommer ikke ind igen, vel? Nej, ikke i dag. Det er godt nok! Kom på en god dag! Kom! Lena, det blev herrebesværligt, det her, når jeg så med ind. Hvem samler op? Kom, Olli, kig på bolden! Kig på bolden! Kom ned hertil! Og Niki! Kom, Niki! Kom, Jeff, ned og ligge midteren! Han er Ej, ikke ind i midten, vel? Kom, Krille! Ja, tak! Og så nu! Nu! Det tager for lang tid, drenge! Ja, selvfølgelig! Selvfølgelig, Jeff! Der er kun én vej! Kig nu op, mand! Godt spillet, Jeff!
Helt nede i baggrunden. Og det er tredje gang. Masser af tid. Vi skal have lukket af herovre! Målmand! Målmand! Christian! André! Christian! Sebastian! Hvem er de tre midt? Oliver! Ja, så er Kom igen! Godt, Carlo! det nu er der ikke noget af Johan har til. Det er bare skub det op, Brøndby København! Skub! Johan, når du står med to hernede, så kan Oliver over med det samme, ikke også? Bare råb til ham, ikke også? Mads, vend rundt og modtag! Så. Kig nu fodbold, drenge. I kan ikke se noget med ryggen. Frimærke, Carlo, kom! Ja, det var det. Med lidt god vilje, ikke? Er der tilbage 5 minutter? 14 lige nøjagtigt spil. Vi samler! Kom Oliver! Igen nu! Ja tak, det er godt spillet! Så ind til Carlo! Ja, du kan også skyde selv selvfølgelig. Ja tak! Ja tak, Baudinger! Christian, kongebold! Nej, det er også godt sparket ind, det må man gerne rose. Ja. Men han laver et fedt træk derinde og bliver fri, for ellers så skal han prikke den over til Carlo med det samme. Nå, det er rigtigt. Nu fik han scoret, så glemmer de bare. Det er også det, jeg siger, det er et fedt godt træk, han går forbi. Godt arbejde. Christian, god aflevering. Fortsæt, kom. Vi lukker linjer. Kom, Oliver! Vi venter om, at vi sidder her. Vi sidder her. Kaldekig. Igen. Oliver! Kom ind i kampen. Kig i fodbold. Gør det nemme. Stå rigtigt. Ikke? Så løbet, Kalle. Nu. Bare løb.